Hej, jeg hedder Anders. Jeg arbejder som sexløber i Sundhedshus for Unge i Aarhus. Første gang jeg så porno, det var sammen med en ven, da vi var 12 år gamle. Vi gik på nettet, og så fandt vi en eller anden side. Og det endte med, at vi fik sendt en regning hjem, fordi vi havde trykket ja til et eller andet, vi ikke helt vidste, at vi ikke måtte. Senere har jeg så lært at finde porno andre veje, uden at man får regninger sendt hjem på adressen. Men i starten der gik jeg i rigtig lang tid og troede, at porno var sådan, sex foregik i virkeligheden. Og det skræmte mig en lille smule, fordi jeg havde ikke sådan en stor pik, og jeg kendte ikke nogen piger med så store bryster, og hvis de havde så store bryster i virkeligheden, så kunne jeg slet ikke håndtere det. Så jeg gik og var ret nervøs for, hvordan jeg skulle håndtere det her sex med sådan en opfattelse, jeg havde fået fra porno. Og jeg fik så en kæreste heldigvis, og vi tog det stille og roligt, og ja, så gik det ret nemt. Og jeg fandt jo lynhurtigt ud af, at porno og sex ikke har noget med hinanden at gøre. Altså, det er jo vildt højlydt, og det går fuldstændig groft for sig i porno, og har jo i virkeligheden slet ikke noget med sex at gøre. Og ja, når jeg sådan tænker tilbage på det, så var jeg godt nok lidt ung og naiv måske. Men jeg kunne alligevel godt forstå min tankegang, for jeg havde ikke rigtig noget sådan grundlag for at vide, hvad sex egentlig var. Jeg har så heldigvis fundet ud af nu, og ja, jeg ser selvfølgelig stadig porno i dag. Fordi det gør alle, og jeg tror, at vi som drenge har brug for at kigge på et eller andet. Fordi vores fantasi bare er lidt dårlig. Jeg har heldigvis bare lært, at porno og sex ikke er det samme, og det synes jeg bare er vigtigt.